Hej med jer. Mit navn det er Simon Øbro. Jeg er træner for Junior Mixlandsholdet, og i dag så skal vi snakke om et, synes jeg, overset emne i den daglige træning, og det er visualisering. Visualisering er noget, som mange tror, at de gør, når de fx står nede i rækken, inden de skal lave et spring, og det lige forestiller sig, hvordan springet skal være, og så løber de og udfører springet. Men der vil jeg måske være lidt fræk, og i stedet for at kalde det en form for dagdrøm, og ikke visualisering. Visualisering kan man næsten kun gøre med lukkede øjne og med ro omkring sig. Så hvis jeg skal prøve at forklare forskellen på dagdrømmeri og visualisering, så kan man sige, at i dagdrømmeri, så er det billederne, der styrer udøveren, altså jer. Og i visualisering, så er det udøveren, der styrer billederne. Det er den helt store forskel i min optik. Nu vil jeg give to eksempler på visualiseringsøvelser, så nu vil jeg anbefale dig at finde et sted, hvor du føler dig godt tilpas. Det kan være, at du sætter dig i en sofa, det kan være, at du ligger dig i din seng, det kan være, at du står på fødderne. Du skal bare føle dig godt tilpas og afslappet. Du kan pause videoen, indtil du er klar, og så starter vi. Du skal prøve at lukke øjnene. Skal du forestille dig, at du står i din normale træningshal. Prøv at forestille dig, hvilke farver der er. Hvilken farve har fiberbanen? Hvilken farve har væggene? Hvordan står redskaberne placeret? Og sidst men ikke mindst, hvor står du i rummet? Du kan prøve at kigge dig omkring, enten ved at bevæge hovedet, eller bare forestille dig, at du bevæger hovedet. Prøv at mærke, hvad det gør ved dig, at du er i din træningshal. Prøv at mærke den følelse, du bliver fyldt af. Er det glæde? Er det spænding? Er det ivrighed? Prøv at mærke godt efter. Du går en tur. Går ned langs den ene væg. Du går og mærker halvgulvet eller filtgulvet under fødderne. Du kan eventuelt prøve at mærke efter med tæerne. Hvor du sidder, eller står, eller ligger. Du går en tur videre rundt langs væggen. Kigger bare på træningshallen. Det kan være, at der er en særlig duft i den hal, du træner i. Prøv at snuse ind en gang. Se om du kan dufte de normale dufte, der er i din hal. Det kan være, at der er nogle vinduer, hvor solen normalt kommer ind. Det kan være, at man mærker solen på sin kind. Det kan være, at der er nogen, der træner i hallen. Prøv at forestille dig, hvem det er, der træner i hallen. Er det dig? Er det dit hold? Er det måske dem, der træner før dit hold? Det er lige meget. Du skal prøve at forestille dig, hvordan det føles at være tilbage i hallen. Du stopper op. Kigger dig omkring. Lægger mærke til alle farverne omkring. Lægger mærke til, hvordan redskaberne står. Du kigger over på trampolinerne. Ser, hvor de står. Du går over til den mini-trampolin, som I normalt træner i. Over ved den trampolin sætter du lige hånden på rammen. Du bestemmer selv, om det er på metalrammen, eller om det er på den ramme, der er rundt om, som sørger for, at vi ikke rammer fjederne. Prøv at mærke efter. Hvordan føles det? Er det blødt? Er det hårdt? Er det koldt? Er det varmt? Du prøver at sætte hænderne på trampolinduen. Glider hånden henover. Prøver at mærke. Hvordan føles det på fingrene? Det kan være, at du prøver at mærke den fornemmelse i fødderne også. Hvordan føles det, når du plejer at sætte af i minitrampolinen? Hvilken følelse giver det dine fødder? Hvilken følelse giver det op igennem knæene og hoften? Du trækker vejret dybt ind. Puster ud. Kigger du dig omkring sidste gang. Så lige om lidt er vi klar til at gå ud af hallen. Du trækker vejret dybt ind to gange. Får de sidste indtryk fra hallen.
Så går du over til døren. Og når du er klar, så går du ud af døren og åbner øjnene. Det var et eksempel på, hvordan man kan visualisere. Og som I måske kan fornemme, så kræver det lidt mere tid og lidt mere indlevelse at prøve at forestille sig at være et sted, man ikke er. Det her, det var en meget rolig og stille gennemgang med fokus på bare at sanse, prøve at se ting for sig, prøve at se, om man kunne mærke, hvordan ting føles, hvordan føles det at gå, når man står stille, eller hvordan føles det at gå, når man ligger ned. Og det vil være et sted, jeg anbefaler, at man starter, inden man begynder at øve sig på eksempelvis konkurrencevisualisering, som jeg vil give et eksempel på nu. Når man har øvet sig i et stykke tid på at visualisere, så kan man prøve at bruge det i forbindelse med en konkurrence. Det kan være jer trænere, som bruger det på jeres hold, men det kan også være jer gymnaster derhjemme, hvis I allerede føler jer klar til at afprøve en lidt mere avanceret visualisering. Det I skal gøre, det er, at I skal få springmusikken fra jeres trænere. Det I normalt laver konkurrence til, om det er bane eller trampolin, det er I forstår lige meget. Man kan også sagtens gøre det til rytmeserien, men i dag har vi fokus på springene. Så tager I musik i ørerne, så er I afskærmet fra andre omkring jer. I kan lægge jer ned i sengen igen, eller sætte jer, eller stå op. Det bestemmer man selv. Og så sætter man konkurrencemusikken på. Så forestiller man sig og visualiserer, at man står i rækken. Er jeg nummer 1, 2, 3, 4, 5, 6? Er jeg reserve? Og prøver virkelig at forestille sig konkurrencegulvet. Og så forestiller man sig den rytme, der sker. Så man hører konkurrencemusikken, og så lukker man øjnene, man forestiller sig, her løber første springer i holdomgangen. Anden springer, så er det min tur, jeg stiller mig ind. Jeg løber, jeg sætter af, jeg lander. Perfekt spring, perfekt landing. For når vi visualiserer, så gælder det om at prøve at se det, vi ønsker skal ske. Og på den måde, så kan man gennemspille en konkurrencesituation, og jo dygtigere man bliver til at visualisere, så kan man forestille sig publikum med, man kan forestille sig dommere. Det kan være, at der er en særlig duft i ens konkurrencedragt. Det kan være, at man har håndledsbeskytter på, osv. Det kunne være en måde at gennemspille en konkurrencesituation på. Men så skal man bruge det rigtige musik, og det kræver lidt træning at kunne forestille sig så mange forskellige faktorer. Tak fordi I kiggede med, og jeg håber, I får trænet derhjemme. Nu skal I i gang med at visualisere.